Hvorfor ligger halmballerne på marken? Fordi de er blevet presset til det. Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. I dag så sidder jeg med min cozy sweater på her. Fordi den her video, det kommer til at være en efterårs must haves. Så det her, det bliver basically en video, hvor jeg fortæller jer alle de nødvendigheder, I har brug for til det her efterår 2016. Og jeg har alle tingene lige her, og når jeg kigger på det, så tænker jeg bare, efterår, here we go. Efterår er seriøst en af mine favoritmåneder, fordi at der er bare smukke blade over det hele, træerne ser mega flot ud, naturen er bare super køn, og så elsker jeg også bare sådan, jeg elsker bare efterårsmåneden, fordi der er mega mange sådan sjove videoer, man kan lave, jeg ved det ikke, sådan DIYs og så videre og så videre, men nu er det lidt svært for mig at lave DIYs, fordi jeg går på efterskole, men måske vil jeg prøve på det. Jeg tager altså lige min stol lidt op, hvis jeg kan finde ud af det. Det gør lidt bedre, følte jeg. Nå, men jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med at vise alle mine efterårs must-haves. Så, min første efterårs must-have er dette, nemlig to neglelakker. Den ene er sådan en her vinrød neglelak, og den anden er den her Essie Matte About You. Og det ser bare mega cool ud, når du tager den her flotte, flotte vinrøde farve på dine negle, og lad det tørre selvfølgelig. Og så propper du det her matte neglelak ovenpå, det ser bare super cool ud. Så det er helt klart en af mine efterårs must have det her år. Dette her er seriøst en efterårs must have. Det er tykke sweatere. Især dem med turtleneck er seriøst bare nødvendigheder for det her efterår, fordi at man vil ikke fryse, man vil være varm, man vil holde sig varm, og det her, det gør det altså meget nemmere med sådan nogle lækre, tykke turtleneck trøjer. Og den her smukke en, grønne, i den her flotte grønne efterårsfarve, den er fra H&M, og jeg fik den for 79 kroner på deres hjemmeside. Det var sådan en online offer, så helt klart gå ind og tjek H&M's hjemmeside nogle gange, så har de nemlig sådan nogle online offers, som ikke rigtig sådan altså det normale udsalg, men sådan, ligesom er sådan et offer for sådan en uge eller to uger eller et eller andet. Og jeg vil have linket til den her lækre trøje nede i beskrivelsesboksen. Den næste efterårs must have er grimme, lækre, varme sokker. Noget så dine fødder ikke fryser, så du ligesom kan holde dine fødder varme igennem den her kolde efterårsmåned. Et andet efterårs must have er scrunchies i velour, og så i de her lækre efterårsfarver. Jeg føler, at det er som scrunchies, det er lidt mildere mod dit hår, altså sådan, det ødelægger ikke dit hår. For eksempel nogle elastikker, de sådan sætter sig fast i det hår, og når du så tager den elastik ud, så river den ligesom eller knækker håret af. Og det føler jeg virkelig ikke, det her scrunchies gør, eller scrunchies i det hele taget gør. Og så især, når det er i velour, og så i efterårsfarver, så kan det næsten ikke blive bedre. Tæpper er mit næste efterårs must have. Seriøst, de blødeste tæpper, I kan finde dem i Jysk eller IKEA eller whatever. Bare I finder nogle mega bløde tæpper, som I kan ligge og cozy under, og måske invitere nogen over på Netflix and chill. Who knows? Men i hvert fald tæpper. Også bare sidde med dig selv og lave lidt Netflix and chill. Altså, det kan du da også bare gøre. Men i hvert fald bare nogle lækre, varme, bløde tæpper. Det kan seriøst redde ens efterår. Det næste must have er en læbepomade, og en af mine yndlings er den her med mentol i. Jeg tror, jeg købte den her i Netto på Spotbar eller et eller andet. De er i hvert fald ret billige. Bare søg på mentolatum lipbalm, så kan I i hvert fald finde den online, hvis I ikke kan finde den i nogle butikker. Så helt klart en af mine favoritting, nemlig læbepomade. Især hvis man sådan begynder at få sprukne læber. Det gør jeg i hvert fald for tørre læber og sådan noget, så det er bare vigtigt at fugtgøre dem, hedder det. Så helt klart brug en læbepomade af en eller anden slags. Bare brug din favorit læbepomade, fordi at din læber har brug for det. Men din hud har også brug for frugt? Seriøst? Frugt. Men din hud har også brug for fugt, så helt klart invester i nogle lækre fugtighedscremer. Og de her, de er virkelig billige i forhold til, hvor gode de er. Jeg elsker virkelig neutrals produkter lige for tiden, og de er virkelig fugtighedsgørende. Og det er vigtigt med noget fugtgivende cremer her til vinter og til efterår, fordi at din hud bliver sikkert ret så tør. Også selvom du har fedtet hud normalt, så husk også at bruge en fugtighedscreme, for din hud har virkelig godt af fugtgørende cremer. Så er vi kommet til det, der dufter godt. Det, der lyser din hverdag op. Okay, nu har jeg ligesom afgjort det. Det er nemlig duftlys, og duftlys er seriøst en af mine favoritter ved efterår og vinter. Seriøst, jeg elsker bare at tænde duftlys og sidde og lave et eller andet afslappende. Og bare sidde og inhalere
de dejlige dufte fra duftlysene, og et af mine yndlings duftlys sidste år var det her Luga duftlys, som er fra IKEA, og jeg fik det sådan virkelig billigt. Den kan sådan brænde i 50 timer, og jeg ved, at IKEA har nogle virkelig lækre duftlys, og Netto plejer også at få en del duftlys, og ja, bare find et lækkert duftlys, som der passer lige præcis til din næse, eller som du godt kan lide at dufte til. Ja, det har bare været mit yndlings. Så lad os lige tænde det. Så vi går i gang med efterår. Et af det her års efterårs must have for mig bliver de her mindfulness tegninger, da jeg ligesom nogle gange har brug for sådan at afstresse lidt og slappe det af, og det tror jeg altså at mange af os har brug for, når vi går i skole, går på arbejde, ligesom stresser lidt meget, så det er måske meget dejligt lige at tænde et duftlys og lige sidde lidt med nogle tuscher eller nogle farver og lige sidde og udfylde de her lækre mindfulness tegninger. Og den her blog, jeg viser jer her, den er fra Netto, og den har kostet mig 40 kroner på tilbud, og det var super dejligt lige at slappe af en gang imellem og lige puste lidt ud fra hverdagens ellers stressede perioder. Jeg bliver seriøst nødt... Det går godt lige nu. Det gør det virkelig. Jeg bliver seriøst nødt til at nævne den her, eller det her must have, fordi det er noget, som jeg føler, at alle burde følge med i, og det er den store bagedyst. Men selvfølgelig, hvis man ikke interesserer sig for kager og baning osv., så er det måske ikke det rette for en, men for mig er den store bagedyst seriøst et must have, eller must see, eller whatever. Men jeg har i hvert fald brug for at se den store bagedyst, når der er den store bagedyst, fordi at det er seriøst et af mine yndlingsprogrammer, så helt klart mega hyggeligt også at sidde der sammen med sin familie, spise lidt kage til måske. For mit vedkommende, så går jeg jo på efterskole lige nu, så vi samles nogle piger, og så ser vi den her store bagdyst, og det er bare mega hyggeligt. Et andet efterårs must have er skift baggrund. Det her er faktisk mit sidste efterårs must have, og det er nemlig at skifte baggrund på din mobil, telefon, og hvad du ellers skal skifte baggrund på, til nogle fall-ish, efterårs-ish lignende billeder, og jeg søgte bare for at finde den her efterårs baggrund, så søgte jeg bare fall. En baggrund kan virkelig gøre meget, og især fordi man kigger virkelig meget på sin baggrund, både på mobil og computer, så det er helt klart et must have at skifte sin baggrund og lignende på på computer og på telefon til en efterårslignende baggrund. Og det var alle mine efterårs must haves 2016. Jeg håber, I kunne lide den her video, og jeg er nødt i hvert fald at dele alle mine efterårs must haves med jer. Jeg håber virkelig, at I har fået noget inspiration til måske noget, I sådan skal prioritere i det her efterår. Så nu vil jeg bare sige tak for den her gang. Tak fordi I fulgte med i den her video helt til enden. Jeg ved ikke, hvor lang den her video bliver, men jeg har i hvert fald siddet og snakket i lidt tid nu. Så ja, jeg tror bare, jeg vil sige farvel nu. Jeg håber virkelig, at vi ses i min næste video. Husk lige at gå ned og trykke abonner, fordi så er jeg ret sikker på, at jeg ser dig i mine næste videoer. Og gå ind og følg mig på de sociale medier, hvis du ikke allerede gør det. Jeg hedder Jasmine Daisy Lind, både på Snapchat og på Instagram. Og det var alt for den her video. Ja, jeg glæder mig til næste gang, vi ses. Ha' det godt indtil da. Hej hej!